Mit navn det er Susan Schwartz Larsen. Jeg har været med på Foundation Level 1 her i 4 dage sammen med, hvor det er Anja og Isabella, der har faciliteret. Det har været fantastiske 4 dage. I er så fantastiske til at facilitere. I er rigtig skrappe til at fange der, når vi enten sådan lige smutter udenom, eller hvor vi lyver for os selv, eller hvad vi ellers kan finde på. I er rigtig gode til at give den der hjælp videre, som vi har brug for. Jeg har personligt fået rigtig meget ud af de 4 dage her. Det har været så eminent. Det jeg synes, der har været oven i alt det andet, der har været rigtig godt, det er at få kursen på dansk. Det har gjort, at jeg blandt andet ikke har brugt en masse energi på at skulle prøve at forstå det der engelske. Det har givet mig en anden frihed til at være i energierne, sådan vil jeg kalde det. Så det er det, der har været så super for mig i hvert fald. Ja. Jeg har haft kurserne før men på engelsk, så det der, jeg sådan også virkelig oplever forandringen. Eller forskellen hedder det. Og også netop den der, at det blandt andet det, der har gjort, at jeg har kunnet rykke de skridt, jeg har gjort på de 4 dage her. Det har været så fantastisk. Jeg kan ikke beskrive det med ord simpelthen.